bagbole. Oh, baba ja, bi lo gala le pe. Kenya gbadna bi. Au. Sembe. Har det haft indflydelse i dit liv? Jamen, jeg ved, nej, ikke racisme, som jeg tænker på racisme. Der synes jeg ikke. Det synes jeg ikke, men... nej, ikke i mit liv, men måske... måske nogle af dem, som man møder i dag. Mm. Har du haft en episode, hvor du er blevet udsat for racisme eller diskrimination? Ikke noget, jeg har bidt mærke i. Ikke det, jeg forstår ved racisme, hvor der bliver gjort direkte forskel, og man bliver sorteret op i forskellige grupper. Nej. Ved du noget om Martin Luther King? Jamen, han var jo en stor fortaler for et lige land i USA. Han er en stor taler, og arbejder meget for, at nære, de skulle få de samme rettigheder som hvide mennesker i USA. Vidste du, at George Washington ejede slaver? At han... Ejede slaver? Ja. Nej, det gjorde jeg godt nok ikke. Overrasker det dig? Ja, det gør det, fordi at han var jo med til at starte en borgerkrig op i USA for at frigive slaverne. Mm. Ved du, hvordan man kunne hjælpe det til livs? Ja. Altså, hvordan man gør i dag? Hvordan man gør i dag? Jamen, altså, man skal jo fjerne sine fordomme og være mere åben over for andre mennesker, end man er. Det er jo sådan, man tjener racisme. Ved du noget om gruppen Ku Klux Klan? Ikke andet, hvad jeg har set om filmen, så altså, det er